Jeg hedder Andreas Brandt og er leder af økonomirådgivningen her hos Landbrug Nord. Og jeg vil gerne have, at I sætter kryds i kalenderen den 8. februar, hvor vi afholder vores årsmøde 2017. Det bliver et spændende årsmøde, hvor vi kigger ind på fremtiden, får bedre råd til fremtiden, dansk landbrug mod 2025. Vi vil gerne have, at vores kunder er klædt godt på til de forandringer, der sker med dansk landbrug lige i øjeblikket. Vi prøver at åbne op for, hvad er det for nogle tendenser, hvad er det for nogle trends, vi ser på markederne lige i øjeblikket. Hvor flytter efterspørgselen sig hen, og hvordan skal man tilpasse sig, når man er producent af landbrugsprodukter? Mulighederne for finansiering forandrer sig. Der opstår nye muligheder. Der opstår andre former for finansiering, og dem skal man være opmærksom på, dels som landbrugsvirksomhed, men jo også som landmand, hvor man ligesom siger, jamen, Hvor er det, jeg finder min finansiering? Hvor finder jeg den rigtige finansiering? Hvor finder jeg finansieringen til den rigtige pris? Og med den rigtige horisont. Samtidig kan vi også se, at hele digitaliseringen og digitaliseringsprocessen, den pågår ude på marken, den pågår inde i stallen. Men samtidig kigger man på kontoret, så sker der faktisk også en digitalisering af kontoret i dag. Og den digitalisering vil vi gerne være med til at sætte fokus på og se på, hvilke muligheder giver det rent faktisk for landbruget og for vores kunder, når man digitaliserer kontorer. Så sætter vi også fokus på generationsskiftet inden for dansk landbrug. Fordi generationsskiftet inden for dansk landbrug, det er en udfordring. Der har været en periode, hvor det har været svært at lave generationsskiftet, dels fordi økonomien i landbruget har været mindre godt, eller ikke har været godt nok til at lave et attraktivt generationsskifte. Også fordi finansieringen har været vanskelig at få fat i. Men nu åbner der sig nogle muligheder, fordi der er en større og en bedre efterspørgsel efter produkterne og en højere pris på de produkter, man laver. Det giver en bedre økonomi. Det giver en bedre mulighed for at lave nogle generationsskifter. Så håber jeg, at vi ses den 8. februar til et rigtig spændende og udbytterigt årsmøde 2017.